sammen, og velkommen til min nye YouTube-kanal. Jeg har haft en YouTube-kanal før, som jeg ikke særlig seriøst, og ikke var 720 mange af videoerne. Men det her vil være min lille velkommen til min kanal-video. I dag har jeg Jeppe med. Hej. Ja, det er ham. Ja, det er ham, der er så Jeppe. Ha-tja-tja. Hov, I kan sgu da se mig. Hvad skal vi lave i dag? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. I skal se, hvad jeg har fået til julegave. Jeg har fået et Logitech G35, oh my god. Og jeg har fået Razer tastatur, okay, den kan jeg ikke vise jer, what the fuck. Nej, for jeg gider ikke til at flytte med kamera. Jeg har faktisk en kat. Ja, det er godt nok specielt. Yay! Det er min musikkat. Okay, den der video, den bliver lidt randomness.dk. Det skulle bare være, jeg skulle bare have et eller andet velkommen til kanalen, du ved at tja. Jeppe, har du noget, vi skal snakke om? Ja. Hvad skal vi snakke om? Min bamse. Oh, my god, I'm again, look at it. Ej, det gjorde jeg ikke. Men, i hvert fald, ha' det godt, og tag godt imod mig.